Hej. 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 Og dig. Hej. I dag skal vi lave andetunger i grønspættewrap. Og vi skal bruge noget hakket kalv og flæsk. 500 gram, så vil de putte ned i en gryde her. Og så skal vi lige have en grydeske herovre. Fordi der i skal der nemlig blandes utrolig mange lækre ting ned i her. Vi skal have 3 æg blandet ned i. Og så vasker man lige sine fingre, når man har rørt væggeskaller. Ja. Jeg kan godt tage 3 af dem, det er faktisk en meget lille ting i det her. Så skal vi have rødt kokosmælk i. Det er jo faktisk sådan lidt en thai andetunge, vi skal have. Det er faktisk japansk andetunge. Basilikum er den her meget lækre grønne bland. Prøv at dufte til den. Og man kan både bruge thai basilikum, og man kan bruge almindelig basilikum. Det må man selv om. Det letteste er at finde i butikkerne, det er almindelig basilikum. I gamle dage, der brugte faktisk bedstemor Ann, tror jeg faktisk brugte den her i gamle dage, til at hakke alle mulige grøntsager, eller krydderiurter og sådan noget, krydderier. Og den er lidt nemmere for børn at styre. Så kan man lige samle det sammen her. Nu tror jeg, det er så fint ud, så nu kan du godt have lidt putte det op i her og røre rundt. Og så mens du står og rører rundt, så tror jeg, at vi skal have varmet dem her op i ovnen. Vores grønspættewraps. Så jeg tænder lige for ovnen. Det vil ikke være så vanvittigt varmt. De skal jo bare lige lunes. Hvordan går det op nu? Så kommer det op med kniven her. For at det her det kommer til at binde lidt sammen, og det bliver lettere for os at lave vores andetunger, så skal vi måske blande en lille smule mel i. Så vi kan få det til at hænge sammen, når vi skal rulle. Vi skal faktisk nærmest rulle tungerne ud. Så er det lidt mere hernede. Lidt mel i. Og man skal huske, at man skal bruge japansk soja, fordi ellers er det for salt. Sådan der. Det er jo vores balle. Og hvor man lige kan se, at olien er varm, og så tager man sådan en tændstik her, og så stikker man den ned i. Og hvis man kan se, det bobler rundt om, så er olien faktisk varm. Og det er den her olie. Så nu tror jeg godt, vi kan forme vores andetunge. Drenge, er I klar til at forme andetunger? Olien er varm nu nemlig. Når tungerne ligger hernede og har ligget lige et par minutter, så vender man dem om, så får de også lidt på den anden side. Og de skal cirka stege i 3-4 minutter eller sådan noget, ikke så lang tid. 5 minutter måske. Og det er en god idé, når man tager dem op, at man lige lægger et stykke køkkenrulle på tallerkenen, så de kan suge det overskydende fedt. Så har vi lavet en ordentlig tallerken fyldt med andetunger. Nu skal vi varme vores grønspættewraps i ovnen. Og nu skal vi i gang med at lave dressingen til vores salat, som skal bruges i vores wrap. Og her har vi noget creme fin, som vi har hældt op i, og så skal der en halv spiseskefuld, det er det samme som en halv teskefuld næsten, sukker ned i. Nu? Ja. Og så skal vi have presset noget citron ned i. Der har jeg fundet den her sjove lille en frem, jeg har fundet en gang, som presser det, og så kan man hælde det herud. Må jeg prøve det? Vi har lavet agurkerne, som skal i vores wraps også, og dem skal jeg lige over på midten her, eller vil du gøre det?
tage sådan en spyd her, som man normalt bruger til satay eller et eller andet, og lige knække dem af. Og så kan man bruge dem til at lukke wrappen med, så det ikke vælter rundt i hånden på en. Og nu viser jeg lige, hvordan man laver sådan en og samler den. Og så kan børnene nemlig gøre det selv bagefter. Først lægger du den her, så tager du salatbladene og lige lægger op her. Og de må gerne ved wrappen til, så den bliver rigtig lækker. Så tager du en tunge, og så lægger du den op, så den lige titter op over kanten. Og så tager du et par stykker agurk og lægger her på siderne. Der var en, der var lidt skæv der. Og så putter du din sesam over. Sådan. Og lige ryster det sidste af. Og så tager du og laver den ligesom en lille åben kuvert og bøjer siderne op og bøjer den anden side ind. Og så for at holde dem her sammen, så tager man lige en lille pind og lukker den med. Og så har man en sød lille wrap og lige klar til at guffe. Hvem af jer to vil have den her? Jeg vil gerne. Vil Sigge? Ja. Værsgo, så får du den her. Du kan sætte dig hen til bordet og spise den. Det var vores grønspætte wrap, og vi håber, I får lige så stor fornøjelse med at lave dem, som vi har haft.